Hej, jeg hedder Julie. Jeg er 20 år og er lige flyttet hjemmefra. Sådan her, eller sammen med min veninde Anne. Og sådan her vil det se ud, hvis mig og Anne boede sammen. Hej, jeg hedder Anne, og jeg er 20 år. Og det var, hvis jeg boede sammen med, jeg er 20 år, og jeg er lige flyttet hjemmefra. Og sådan her ser det ud, hvis mig og Julie boede sammen. Jeg synes, det er altid irriterende, at det hele tiden er Anne-Sophie, der får toilettet først. Og hun bruger en halv time på at være på toilettet. Det synes jeg så er virkelig irriterende. Anne, hvor lang tid kan du lige bruge på at komme på toilet? Jeg skal virkelig på toilet selv. Helt ærligt. Nu. Altså, hun må lære at respektere det. Altså, hver morgen, der skal jeg skide, og jeg skal også i bad. Og det må hun bare lære at acceptere. Så ja. Anna, vi skal altså snart i skole. Kan jeg ikke snart komme ind på toilettet? Du kan åbenbart tage så lang tid der. Ja. Hvorfor? Hvorfor? Ja. Okay. Der. Anna. Skynd dig. Godt. Anna, nu er der altså gået en halv time. Så der er en halv time til vi skal i skole nu. Okay. Nu. Kom nu. Ej, Julie, der er en halv time til. Skynd dig lidt. Så skal det. Julie, jeg skal skide. Jo. Jeg er snart færdig, Anne. Ja, godt. Går du så ud og gør klar med morgenmad? Ja. Hej. Hej. Nu. Ja. Julia, der er morgenmad. Kom, jeg er også klar. Okay, det er godt. Der er jeg ned. Nu. Du mangler det mælken. Nå, tager du lige mælken, så tager jeg kopperne. Vi skal skynde os, vi er kun 10. Jesper kigger lige på klokken.
så mange. Gud, er klokken allerede så mange. Skal vi bare hælde hælde? Ja. Skal jeg hælde mælk op? Ja, det går godt. Der er ikke helt op. Så skal du have det? Eller skal du have et halvt lidt, eller? Jeg vil bare have et. Et helt? Ja. Okay. Det er svært, det har jeg fået Lige et. Jeg kan lige have det på toasten. Ja. Pause. Sådan. Skal vi skynde os? Ja, så går jeg også hen med Så mange minutter tilbage. Må jeg ikke lige... Hvor var det? Ja, faktisk. Vi skal skynde os. Det er ikke lang tid tilbage. Jeg overgår ikke at få spændt hendes sko. Vi kan næsten ikke nå det. Nej. Task! Gud! Ja. Din så heldigvis. Ja, den er her. Min. Kom jo, det skynder. Du har glemt at lukke dit rum. Lige meget. Ej, det var bare så sjovt. Ja. Så i sidste time. Ja, der hvor vi måtte have lov til at lave, hvad vi ville. Ja. I ved jo godt, hun tager en halv time om at gå på toilet. Så ja, jeg skulle lige lave lidt sjov. Så jeg satte lige noget musik på, imens vi var i gang med at lave lektier. Ej, hej Julie, må jeg sidde her? Ja, vi er jo kommet hjem. Nå, skal du lave lektier? Hvad? Skal du lave lektier? Ja. Vi går jo næsten i samme klasse. Jeg går jo A, og du går i B eller C, eller hvad? Ja. Hvad er det, du går i? Vi går i 10. Jeg går i 10. A. Nej, for vi går jo ikke i samme klasse. Nå, men ja. Jeg skulle lige... Så jeg skulle lige jeg spørge. fedt. Her. Hvad laver du? Men jeg skulle skrive sten til mig. Jeg er helt spændt. Jeg får... Det er hvad jeg er over i uddannelsen. Jeg skal bare skrive en stil efter. Gider du godt skrue ned? Altså, når jeg sidder og laver lektier, så kan du godt skrue ned. Gider du godt gå ind på dit værelse? Nej. Gå ind på dit værelse. Nej. Julia, gå ind på dit værelse nu. Hvorfor? Fordi... Okay, sure skid. Ja, hvad er du stil? Og nu laver vi sådan, vi sidder inde på værelsen. Så du kan høre det. Altså, hun ved udmærket godt, at jeg ikke kan koncentrere mig nu, når der er musik. Og ja, jeg er blevet nødt til at tage hende ind på værelset, når hun irriterer mig sådan, så... Den lorte. Nu. Ej, hvor er det irriterende reklamer. Sådan. Jo, jeg skruer dig ned! Gider du ikke godt skrue ned? Hvorfor skulle jeg det? Fordi jeg prøver at lave lektier. Du bruger en halv time på toilettet. Kan du fatte det? Jeg bare nu. Julia, kommer du ikke ud og hjælper mig med maden? Kommer du ikke ud og hjælper mig med maden?
Fik jeg et svar? Nej, det gjorde jeg ikke. Ja, jeg giver jo selvfølgelig ikke noget svar, fordi at, ja, hun bruger altid en halv time ude på toilettet. Jeg bruger 20 minutter på at få alt mine ting på, og så skal jeg bruge 10 minutter på grund af hende på at spise. Hvad er der galt? Jeg bruger hele tiden en halv time inde på toilettet. Altså, når man skal på toilettet, sådan er det bare. Vi blev gode venner igen, så ja, det er fint nok.